Jeg rapporterer fra Berlin. Vi er lige i gang med at stå og vente her ved en bank, som vi skal til at røve om 2 sekunder. Jeg skal lige sige hej, og så sidder jeg på kvarten. Så giver jeg en ordentlig knælop. Kom nu, du kan sagt, at den er meget bedre. Det var bare det. Vi står så her ved Zoologiske Garten, og så venter vi på et tog. Det tager lidt lang tid, men du kan vente med, så venter vi. Spændende det her. Ej, en minut. Ja, tag en runde. Vi viser alle sammen. Så syg lidt ned, så vi kan se, hvad det er. Så billeder Lars. Så kan vi rundt igen. Filmproducer her. Okay, du kommer så. Er vi klar? Jeg kan vinke, ikke? Okay, vi er så til den nye station. Jeg ved ikke lige, hvad den hedder. Frederiksstrasse. Toget kører nu. Og vi er på vej ned. Okay, vi står ved DM. Det er sådan en stor vej. Og vi har lige købt ansigtsmasker. Mig, Mås og Nat. Vi har lige købt ansigtsmasker. Det er vist bare lige en opdatering, så Moins out og I'll be back. Okay, vi står her ved muren. Vi vil godt komme ud. Okay, vi ser nogle murrester her. Og noget, jeg ved ikke hvad det er. Jeg fylder slikmænd. Der omkring. Nå. Fedt sted. Og så har vi så vest på den side og øst på den her side. Okay, nej, vi er nede ved næste Vansi, og vi venter på et tog. Ja, og vi skal et eller andet sted. Jeg aner ikke, hvor det er, vi skal. I'll be back. Den her. Optiker am Mængplads og fødder. Og så har vi Mia, der står og griner ingenting. Fordi det er slet ikke sjovt. Og så skal vi se på noget checkpoint Charlie, tror jeg. Moins out. Okay, vi er det jødiske museum. Så det er stort, og det er betonagtigt. Det er kedeligt og gråt. Men det er sejt nok. Og vi skal, jeg er sulten. Jeg er lidt sulten. Og jeg skal tisse helt vildt meget. Jeg skal tisse helt vildt meget. Out. Out for helvede. Hvor er så out for helvede? Vi vil have i suler. See you later. Altså, ikke nu for helvede. Vi er lige rapporteret fra for helvede. Sig I'll be back. Okay, I'll be back, okay. Later.